tilbage. Vi har været ude og samle en helt masse træ, så vi skulle bygge huset færdigt. Og fundet lidt kul i bjergene til at fakle. Og nu er vi så ude og mine. Yes. Og jeg har også været nede og handle sten, så jeg kunne få en stenpickaxe i forhold til Eus. Ja. Han synes så lige, han ville nøjes med sit lortetræ. Jeg har 7 træ, 1 hjerte, 0 mad. Det skal nok gå godt. Ja. Jamen, hvis du håber, det skal lige. Ja, hvad vil du gøre som møder en zombie? Lad dig tage den. Ja, så lad mig til. Tak for lort. Og jeg skal kende dig, de her zombier, der. Øj, for helvede, der er skeletons. Jeg skal bare finde... Jeg tror, det var nemt for mig at dø. Fordi så, jeg har kun 7 træ. Jamen, så kan du ikke finde hen til mig. Nå, det er for sent. Tag det træ, der ligger bag mig. Jeg har skrevet. Jeg har taget... Den her lorte skeleton skyder efter mig. Okay, jeg springer ned i den nu. Bum. Jeg fik den. Hvor meget træ har du? 7. Hvad? 7. Okay, skal vi ned og have noget mere træ? Kom, vi går henad. Nej, vi skal have noget mere træ. Til hvad? Pickaxes og workbench og sådan noget. Ja, jeg går ned og finder noget kul imens, så vi kan få noget lys. Kul, yeah. Og Eus, han er klasse til at finde ting nede i miner. Det er altid ham, man skal følge, så man er sikker på, at man finder ting, men du kommer aldrig ud igen. Nej. Vi bruger bare en klassisk grav op. Hvad de har vi jo kombinater? Til hvad? Nej. 210, 580. Ja, det kan jeg sagtens huske. 210, 580. Jeg har allerede glemt det. Jeg har 17 kul. Hvad var det? 210, 580. Ja, jeg kan godt huske det. Hvad var det? Jeg tror ikke, vi kan huske det. Jeg kan godt. Shit, du er langt væk fra mig. Men jeg skal have vores træ. Ja, godt. Okay. Jeg går bare rundt og leder efter det kul. Jeg tror sgu lige, vi er nødt til at slutte lidt her. Vil du ned i mine bælter? Men jeg skal rundt og lede efter noget kul, så. Har du noget kul? Ja, jeg har 20. Giv mig så lige. Okay. Og I skal glæde jer. Efter vi har lavet, jeg ved ikke, 10 afsnit, eller til vi er færdige med vores lille miniserie her, så begynder vi på at læse spillet. Og så skal vi også noget Minecraft Redstone. Ja, det er noget af det sjoveste. Det er noget af det der. Den er blind. Ja, du kan heller ikke gå ind i den rigtige. Jeg gik bare ind i den, der var lige ved siden af. Jeg elsker den opdatering der med, når man får XP for mine. Det er altså en god opdatering. Har du noget træ? Jeg har dine 7 wood planks. Prøv lige at give mig dem. Ja. Det var hurtigt, han skulle til ind i alt det der. Skal du have de mere kul? Jeg har lige fået 15 kul. Nej, jeg har ikke brug for flere fakler. Du lige får en fakler her. Kan jeg kaste? Nej, giv mig lige. Du fik lige 64. Jeg skal ikke have mere kul. Nej, jeg har ikke fået nogen fakler. Jeg har altså bugget det. Det er det der kul, den er skulle lige hente. Ja, men jeg kastede 64 fakler. Nej, du tog dem igen. Nej, nu har jeg fået dem. Kan du lige give mig halvdelen? Det er da så svært. Nå, skal vi se at komme afsted? Ja. Du kan bare højreklik, så kommer halvdelen. Ja, det er også det, jeg gjorde. Jeg har forstand på det, Eus. Her i starten må vi nok lige tage alt det kul med, vi finder. Ja, det gør du bare. Jeg har ikke nogen begge. Måske skulle jeg lave dem. Har du den af sten? Nej, det kan jeg hakke til dig. Det lander bare i vandet. Så må du selv dem ned efter dem.
Jeg har godt det så det. En mere. En mere? Ja. Nå, det kommer der. Der. Det kommer der, der kommer det. Sådan er der kul her. Kul. Jeg tror også, jeg laver svært. Og jeg skal lige vide, I burde faktisk være stolt af mig her. Hvornår var det? Jeg det var i går, var det ikke? Vi optog sidst. Jo. Der fandt jeg min allerførste diamond. Øj, jeg er helt stolt. Yep. Første diamond, det var dejligt. Lad os gå herned med det. Og vi skal så få noget redstone på tidspunkt, så vi kan lave os og noget slime boards, så vi kan lave os automatisk. Ja, melonfarm. Village by, så vi kan trade. Ja, det var den vi fandt på et tidspunkt. Når den ender blind. Nej, den ender blind. Det er klamt. Jeg tror også, jeg skal have noget med træ, for ellers overlever jeg sgu ikke. Jeg tror så bare sådan, at jeg skal have noget mad. Så vi bare gå op herfra og tage lige alle de her fakler her i det spil. Ja. Jeg kan mærke, at vi ikke skal have 2 skeletons. Men de kommer efter. Er du klar til at angribe den, Nævs? Storm! Fuck, det er dumt, det her, Ja. det er dumt. Storm. Øj, shit! Det ender altid med, når mig og Nævs arbejder sammen, så ender det med, at vi dræber hinanden. Det er derfor, vi bare lader det er derfor, jeg altid bare lader Nævs gå først, og så ham dø, altså. Det er altid den ældste løsning. Og så jeg kan se os hele tiden. Kul. Oh shit, der er 5 monstre lige her, mand. Nice, nok. Ja, det er svært, hvis der er stykker. Ej, der er kun 3. Jeg ved ikke, hvor du er henne. Ja, så det. Det er ret svært, det er halve stykker. Og jeg skal spise rotten fish, men jeg blev ikke forgiftet. Kan du ikke herover, Messi? Jeg kommer til dig nu. Jeg skulle lige finde dig. Har du fundet mig? Ja. Ja, til sådan. Der er mere kul. Hvad lagde vi på? 60. Shit, vi skal langt ned op for vores hus af. Den ender blindt. Hvad er den? Jeg hader sådan nogen, der ender blindt. Vi skal ned, hvor der kommer diamonds. Nu begynder jeg med smart liv. Ah. Au. Jeg foreslår, at vi går op og tager noget med. Det foreslår jeg også. Det er ikke helt dårligt. Øj, den er blindt. Okay. Shit, der er langt ned her. Lad os prøve at hoppe derned. Eller, den er langt ned og sprød for mig. Okay, hvordan kommer vi op herfra? Her. Ej, det er kraftigt med net. Nej. Det er godt set. Au! Og jeg var med. Og vi bor lige ovenover der. Vi skal den her. Vi bor her. Rolig. Så der er for mad. Du får ikke mad at få. Hvad? Er vores hus derovre, det mener du bare ikke? Der står køer derude, men det er for usikkert at gå derude. Og der er Enderman. Hvad? Ja. Den lægger for meget. Og den der, måske dage med. Hvad fuck, den lægger for syg? Ja, jeg troede sgu, den... Jeg troede sgu, den læggede. Jeg ved det ikke. Sneak attack.